Jeg har taget et par stykker med. Jeg har taget Marina and the Diamonds, Electra Heart med, fordi jeg føler, at det kommer rigtig godt ind på, hvordan det er at være teenager og have alle de her følelser. Og så har jeg også taget Kelani, SweetSexySavage med, fordi at det er mesterværk. Hun laver R&B som i 90'erne. Det er for fedt. Oland, det self-titled album, som også bare hedder Oland selvfølgelig. Virkelig fedt. Det er et album, der bare kan køres hele vejen igennem, uden at skulle pause eller noget som helst. Og så til allersidst min yndlingsfilm, American Beauty, fordi at der er så meget fed symbolik, og musikken er spot on. Altså, jeg har ikke... Soundtracket er fantastisk. Det skal I tjekke ud.